Et nyt hold svaner, der skal flyve fra Reden. Yes. Og det er altid utroligt fedt. Altså de her 3 dage, hvor vi sætter huen på hovedet og divisionen på lørdag, det er jo fantastisk festligt her på stedet. Fordi vi prøver virkelig på, at den enkelte elev skal være i centrum i de 10 minutter, måske hele chancen var, men hvor vedkommende kan føle, at vedkommende er noget fuldstændig særligt. er der jo også en tradition, som jeg ikke har set nogen andre steder, tror jeg. Netop at du personligt sætter ugen på hver elev. Hvad var det, der egentlig gav dig den idé? Jamen ved du hvad, det var faktisk egoisme, for jeg ville så gerne sige farvel og tak til hver enkelt elev. Og på divisionsplan, der siger man det sådan generelt, og holder en pæn tale forhåbentlig. Men herude, der kan jeg til hver enkelt elev koncentrere mig i det øjeblik, hvor vedkommende får ugen på at sige noget sjovt, vi har haft sammen, en masse snakker. Det er jo det, der kendetegner NGD, at vi netop taler med hver enkelt elev, og det ikke bare er et nummer i rækken. Og det gælder jo også for os lærere, for rektorer og for inspektorer, at vi er utrolig glade for den nærhed, som vi mærker med jer elever. Snart gjort det her i rigtig mange år. Hvad er det, der gør hver årgang af studenter helt specielt? Jamen, hver enkelt menneske er jo specielt. Ja. Og man begår sin fejl, man begår sine dumheder, man begår sine glæder. Nu er I rigtige NGD-elever, så I kan en masse, ikke? Og når jeg står og siger på divisionsplan, vi kommer til at savne jer fantastisk, så er det faktisk rigtigt. Altså folk tror ligesom, at det måske ikke er helt korrekt, men det er det. Det er faktisk rigtigt ved, at hver årgang har sit lidt specielt præg, hvor der har været nogle ting. Vi har været i Norge sammen, for eksempel. Vi har måske været i Cambridge sammen. Vi har måske været i 9. klasse, på 9. klasse tur sammen. Jeg kan huske episoder med mange af de elever, der sidder ude, og det er dejligt. Maria, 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 højre! Og fortæl huen! Ja! Ved I hvad, jeg er frygtelig ked af, at der er nogen hernede, der synes, det var helt fint, men der er nogen af de voksne, der overhovedet ikke synes, det var fint. Jeg må lige se, hvem det er. I skal jo få en gang til. Og fortæl huen! Ja! Det er bedre. Så får hun det. Og rigtig god sluteksamen med en god sensor. Så det var dejligt at være færdig. Der blev jo også ringet med klokken, og så det var gået helt fint. Det var gået rigtig fint, fik 12, så det er dejligt. Tillykke. Ja, se, Axel har ikke fortalt mig det selv, men jeg ved én ting, og det er, at Axel han har fået 10! Hvad siger I så? Det er nogle karakterer, der falder, hva'? Ja. Har I fortalt ugen? Ja! Det vil jeg godt forstå, at familien synes, men hvad er dernede bagved? Jeg synes ikke, at der var nok. Peter Laursen, synes du ikke? Har Axel fortalt ugen? Ja! Så får han. Så frække de unge mennesker. Hvordan er det at få hunden på, endelig? Det er rigtig rart. Nu er jeg færdig. Nu skal jeg ikke på skole, i hvert fald næste år. Hvad har du så tænkt dig at lave? Altså næste år, der skal jeg vikar her på NGG. Så næste år igen, der skal jeg læse i Danmark Universitet.
jeg ved ikke, hvad det skal være endnu. Men... Jo tak. Så skal Maria lave. Hun